Hjertelig velkommen til det folkemøde, eller folkefest, som det vist nok hedder. Nu har jeg hørt, at man altid skal starte med en vittighed, og det havde jeg sådan set også planlagt, hvis ikke der var sket noget i dag i Malmø, som gør, at jeg må indlede med det. Sidste år havde vi her besøg af den svenske gadekunstner Dan Park, som i dag skulle have haft en fanisering af sine billeder i et galleri i Malmø. Det, der skete, var, at selvfølgelig blev galleriet omringet af en 30-40 sortklædte stormtropper. Der var også politi til stede, og Dan Park og de øvrige gæster, som ville se billederne, troede naturligvis, at meningen var, at politiet ville beskytte galleriet og gæsterne. Det viste sig ikke at være tilfældet. Politiet gik ind i galleriet, arresterede Dan Park og beslaglagde ca. 10 af hans billeder. Hvorefter de lod de sortklædte stormtropper gå ind og tæske løs på gæsterne og på galleriejeren, som forgæves søgte politibeskyttelse, hvilket han ikke fik. Jeg kan ikke rigtig forestille mig en bedre grund til, at vi her i Danmark holder fast i vores demokratiske frihedstraditioner og grunden til, at vi holder dette møde i dag. Og derfor er jeg glad for at se, at der er så mange, der er kommet. Og så vil jeg sige en ting mere, og det er, at vi kan forvente nu i den kommende tid, at flere og flere svenskere, eller skåninger måske, vil udvandre til Danmark. Og jeg beder jer om at love mig, at de får en god behandling her. Tak for det.